sammen. Velkommen til den her video. Jeg hedder Adam, og vi skal simpelthen trylle med, at jeg skal hælde det her vand ned på gulvet. Så vil I se det? Ja tak! Okay, men inden vi lige starter, husk at subscribe. Vi er ved at ramme 10 abonnenter. Fordi jeg også lige startet, og husk at like og skrive i kommentarfeltet, hvis jeg skal lave flere af de her videoer. Så skal vi komme i gang? Okay. Ses alle sammen.